Vi tager et billede op til, hvad hedder det? Adam skal op i tempo. Ja, ja. Ej, jeg skulle have taget en af mine gode. Ja. Nej, det kan man ikke. Frisen. Hun er gammel af. Hun er gammel af. Howdy. Det er noget med, at den er uhulig. Jeg tænker godt, fordi jeg ved, den der, den skal ligesom, det er den, der kører rundt. Den skal stikkes ind i noget. Nej. Hvor stor er 3 ender? Sådan der, okay. Ja, de hænger herovre. Har du julemusik? Nej, det har jeg ikke. Jeg har country. Hele pivetøjet hernede, er det, Ja, vi siger? det tror jeg. Ja, det skal Det vil sige, hvis nu at jeg tager her, du tager der flyv, og I tager der. Og så vil jeg jo lige sige, at jeg lavede jo et single system der. Okay, for det damper. Hvad står der derude? Der står lige en Smirnoff Ice. Nej, der har været en ude før dig, der ikke har taget den så. Kig ned over kameraet. Helt klart det andet er ikke. En trukket andet pizza. Julefrokost på pizzaovnen. Den kan du godt skrue op, det er lækkert det der. Så åbn du. Nu skal du åbne bukser af mig. Hvad helvede, så den mukker. Det er jo ligesom Randi, du serverer noget. Jeg forstår det ikke. Jeg er med på den. Wow. Det er svært. Det er nyt det her. Det er nyt teknik.